kan man så skifte ud. Du kan købe ekstra lygter. Det er sådan, så der kan komme 3 blinklyspunkter. Jeg vil også have den med blink og bak, men det kræver også. Og Lasse, overtræde så flest på mærker. Okay? Yes. Du skal lige køre armen ud. Ja, kraftedeme fed.